Tak for det. Jeg vil begynde, hvor statsministeren slap i tirsdags hos Shubidua. Jeg er nemlig også interesseret i dem, der voksede og koksede, og i deres familier. Jeg opfordrer derfor til, at vi får familiernes forhold ind på den politiske dagsorden. Vi kan jo kalde det for den røde tråd i dansk politik. Så lad os sætte familierne først, for når familierne har det godt, har Danmark det godt. Et øget fokus på danske familier og hvordan de har det, vil være godt for politik. Ikke fordi vi skal lave politiske løsninger klar på alt. Det skal vi ofte afholde os fra, så familierne kan løse deres problemer selv. Og det er selvfølgelig en politisk pointe. For familien er det vigtigste fællesskab. Det er, hvor vi søger trøst og støtte. Det er forbundet med livets største dybde. Men det gør det ikke til en dans på roser at stifte familie. De nybagte forældre med rande under øjnene, jeg har mødt foran kaffemaskinerne gennem årene, har nogle gange lignet noget, der var løgn. De slæbte sig igennem arbejdsdagen, og alligevel var deres liv fyldt med mening. Mening og rigtig meget kaffe. Livet er så meget større end det, vi bestemmer over her i Folketinget. Derfor skal vi også tage hensyn. Så ja, vi skal finde en vej til højere arbejdsudbud, men vi skal også finde en klog vej. Man kan for eksempel se til Norge, som er bedre til at lokke seniorer til at blive på arbejdsmarkedet, end vi er i Danmark. Hvis vi var lige så gode, så svarer det til, at der trådte 66.000 personer ind på arbejdsmarkedet. Man kan også lette skatten for dem, der frivilligt vil arbejde, eller gør noget mere for at få kvalificeret international arbejdskraft hertil. Sandheden er jo, at man i de danske børnefamilier arbejder mere end børnefamilierne i de EU-lande, vi normalt sammenligner os med. Danske forældre arbejder altså mere, end de gør i Østrig, Tyskland, Italien, Finland, Sverige, Slovakiet, Holland, Spanien, Ungarn, Irland, Tjekkiet, Estland, Luxembourg, Frankrig og Belgien. Alligevel får vi at vide af Socialdemokratiet og regeringen, at det er et forkert ideal at vil arbejde mindre. Selvom nogle børn måske har brug for at se deres forældre mere. Statsministeren mener, at det er på sin plads at tale om dovenskab i Danmark, og at vi skal op i gear. Jeg tror, at hamsterhjulet drejer rundt i højeste gear hos de fleste danske børnefamilier. Selvom arbejde er en stor del af livet, så er livet heldigvis også andet end arbejde. Derfor vil jeg også sige noget om fællesskaber og ensomhed. Vi har som mennesker brug for fællesskaber. Vi er alle sammen sociale væsener, og vores relationer til andre er afgørende for, hvordan vi har det. Faktisk viser tallene, at man dør tidligere end andre, hvis man er ensom. Og det siger jo det hele. Og samtidig slet ikke det hele. For vi skal jo ikke undgå ensomheden, fordi vi så kan leve et år eller to mere. Nej, det er de ensomme år, hvor man er fuldt i live, uden at leve fuldt ud, der er de hårdeste. Det er de år, hvor man længes efter at røre den lille hånd, man kunne som mor og far, men hvor de hænder, man ser mest, tilhører personalet på plejehjemmet. Det går desværre i den forkerte retning. Flere og flere føler sig ensomme. Det er på en og samme tid svært at forstå, at mange har 300 følgere på Instagram, men ingen er gået i biografen med. Og samtidig er det meget let at mærke, at vi kommer på afstand af hinanden. 600.000 danskere føler sig i dag ensomme. Det er der ikke kun én årsag til, men svaret findes i alle tilfælde i samhørigheden med mindst et andet menneske. Men vejen til andre mennesker er ikke altid så lige til, hvis man ikke føler, at man har nogen at gå til. Vi foreslår i Det Konservative Folkeparti, at man opretter et nationalt forsknings- og videnscenter for ensomhed. Ikke fordi det løser alle problemer, men fordi det kan være med til at belyse de mange forskellige årsager til ensomhed, giver os mere viden om, hvordan vi opsporer ensomhed og hjælper med at forebygge. Vi ved allerede noget. For eksempel, at ensomhed er mest udbredt blandt unge og ældre, hos dem, der er en seksuel minoritet, dem, der sjældent deltager i fritidsaktiviteter, dem, der sjældent har kontakt med deres familie og venner, eller bor alene.
Og i Danmark er vi nu mindre sammen med vores familier, end de er i landene omkring os. Og andelen af voksne, der bor alene, er stigende. Denne sommer kunne vi se, og kunne vi mødes om at se balladen om kolonihaven på TV2. Og vi kunne foran hver vores fjernsyn sådan lidt indirekte beskæftige os med vores fællesskab. Ved at se på et fællesskab med problemer, må man nok sige. Det var underholdende tv på sin vis, men udsendelserne gjorde altså også lidt ondt. For det gik jo ikke så godt. Jeg tror, at fremtiden bliver lys for den, der er god til at indgå i fællesskaber. Den, der lytter og får tingene til at gå op. Den, der står for noget og tilbyder sine stærke værdier i et fællesskab. Som har øje for relationerne og gyder olie på vandene, når det er behovet. Kort sagt, vær den, der er stærk for at hjælpe andre. Det er en enorm kompetence. Og det med at kunne samarbejde er vist sådan noget, man kalder en blød kompetence. Men sådan en blød kompetence er et solidt fundament. Det er faktisk ikke noget fællesskab uden. Og der er ikke noget kunstig intelligens, som kan overtage det. For det kræver et hjerte. Vi har et godt afsæt for at nærme os hinanden og føle samhørighed i Danmark. For vores normer og traditioner er gode rammer, når vi vil være fælles om noget. Det er også gode afsæt til at tænke over, hvem vi er som folk. For vi er et folk. Og det er der identitet i. Og man er bare lidt mindre alene, når man er en del af et stærkt kulturelt fællesskab. For så er der andre, der vil det samme liv som en selv. Men det er også der, mange føler sig allermest alene. For eksempel til jul. Og nu står jeg jo her og risikerer at lyde sådan helt gammeldags. Og det kan jeg godt leve med. For jeg mener egentlig, at vores behov som mennesker ikke er defineret ud fra, hvilket liv den moderne verden kan tilbyde os. Og jeg mener, at vi kan holde fast i vores højtider, uden at blive selvhøjtidelige. For selvom vores fælles identitet giver os noget hver især, så giver det os også muligheden for at glemme os selv lidt. Fordi vi så kan være en del af noget større. Og så slipper vi for at pille vores navler til blods og tænke over, om andre har det på samme måde som os selv, eller om vi er lidt mærkelige, og lad mig nu se, hvordan de andre lever deres liv på Instagram for at sammenligne. Det er der nemlig ikke tid til, når fjerboldene flyver ned i den lokale badmintonklub. Det er godt. Så er man til stede. Jeg er ikke positivt over for den politiske strømning, vi har set på det seneste. Den, der kostede os en helligdag. Den, hvor kommissioner vil afskaffe efterskolerne, som vi kender dem. Den, der fortæller os, at vi skal arbejde mere for statens skyld. For jeg synes, vi er kommet på afstand af det, livet er gjort af. Jeg er heller ikke positivt stemt, når jeg på den ene side i statsministerens tale hører, at der hurtigere skal sættes flere vindmøller op, men at vi samtidig kan læse i pressen, at regeringen direkte har modarbejdet opsætningen af havvindmøller. Jeg håber virkelig ikke, som I virkelig ikke, at det er rigtigt, det vi har læst. Det har vi i Folketinget et ansvar for at forfølge og komme til bunds i. Men ellers så er jeg nu ganske positiv, for vi tager hul på et nyt folketingsår, og der er altid grund til at hæfte sig ved det gode. Statsministeren har allerede sagt en hel del fornuftigt om folkeskolen. Jeg kan tilslutte mig meget af det. Og jeg vil tilføje, lad os nedlægge den såkaldt understøttende undervisning. Det vil frigøre svarende til 3800 lærere. Jeg er sikker på, at de kan hjælpe elever, der har det svært ved at forstå dansk og matematik som eksempel. Lad os give eleverne mulighed for at prøve kræfter med at bruge hænderne i videre omfang, uden at det koster dem muligheden for at vælge en anden ungdomsuddannelse til, hvis det skal vise sig, at det er det, de helst vil. For tænk nu, hvis der var nogen, der fandt glæde og mening med deres skolegang ved at være på en virksomhed en dag om ugen, og så pludselig kunne se meningen med skolen. Tænk, hvis det føltes som en plads i solen, som Shubidua også sang om. Det vil give gladere børn og unge. Det vil give gladere forældre. Og det er ikke nogen dårlig rød tråd. Tak for ordet.